Yes. Lækker sær. Luksusfælde. Den er 27. Så der er altså ikke meget luksusfælde over det her. Det er altså ikke det luksusliv, jeg har lavet. Med et kæmpe forbrug til dyre ting og så. Lige bortset fra billige cola og så. Men nogle ting har jeg selvfølgelig købt. Altså de ting, man går og køber, de løber altså op. Du ser i går, det blev også 700 kroner i går. Jeg får ikke særlig mange ting, jeg har hverken købt. Mangler faktisk levsteg nu. Og ostesteg alt muligt. Jeg kunne sagtens kunne købe for 300 kroner mere. Så men det er jo så ting, jeg skal bruge. Det er jo sådan nogle ting, jeg skal have penge til. Problemet er, at jeg har ikke nok penge til rådighed. Så hvis jeg nu havde 3-4.000 hver måned, bare 100 kroner hver dag til mad. Altså hvis jeg nu havde 4.000 hver måned, så havde jeg så 1.000 kroner til at købe nye ting. Og 1.000 kroner til at spare op til de store ting. Til en computer, spare 1.000 op. Det ville være nok. Det er nok bare spare 1.000 op om måneden, jo. Fordi sådan en gamer-computer kan man købe omkring 6.000. På Elgiganten, det er jo så en gammel model, det er så en 11. generation og sådan. Man kan altså ikke få en ny 13. generations gamer computer for 6.000. Men man kan få de der 11. generation helt ned til 5.000 kroner. Så se, man skal lidt, men nu er jeg jo computer, jeg skal have lidt bedre grafikkort, fordi jeg skal kunne køre computerspil og sådan nogle ting. Jeg skal have sådan et GeForce 3050 kort nok mindst. Så det bliver så 60 ned 6.000 kroner nu i 11. generation, Intel Core 11. generation. Men jeg tror ikke, det er ikke en god idé at købe sådan en gammel 11. generation. Vi er oppe i 13. to generationer nu, og 14. generation kommer her om 3 måneder. Men altså alle de ting, man går og køber, det er tegnesager og sådan ting, jeg har købt, har jeg jo købt på min shopkredit, købte jeg mange af de der. Nogle af de der ting, altså sådan nogle ting, jeg har købt her, har jeg købt på min, på den shopkredit. Sådan nogle tegnesager her, det bliver jo hurtigt på 1.000 kroner. Altså for eksempel sådan en stak her, der er så lidt over 100 og sådan. Så jeg vil godt købe flere tegnesager, men nu har jeg masser, nu er der ingen grund til at købe nogen. Når jeg har så mange, det er jo nærmest et år siden, jeg har læst. Så det var slet ikke meningen, der skulle gå så lang tid. Så nu er det ved at blive lyst ud. Så jeg ved ikke, om vi skal... Men det fungerer altså på den måde, at når jeg nu har afdraget mange måneder på min kaskredit, på eksempel næste måned er der 6.000, så fungerer det altså på den måde, hvis jeg køber en gamer-computer til 6.000 næste måned. Da. Så jeg må så gå den i 0, så skal jeg bruge et halvt år. Til at betale over et halvt år til at afdrage op igen og sådan. Så det gør jeg simpelthen ikke med tid nu, fordi så skal jeg bruge resten, vi må lade være med at gøre det, så det, jeg kan ikke købe noget ud over de penge, jeg har tilbage og sådan noget. De penge, jeg er ved at spare op nu, det er så set for at have nogle ekstra penge, når jeg skal flytte og genhuse og sådan noget. Jeg vil gerne have lidt, jeg vil gerne have 10.000 i banken eller sådan noget, når jeg skal flytte genhus, så jeg ikke står helt uden penge alene. Så det er svært nok for mig at flytte, så jeg skal stå med 0 kroner og ikke have nogen penge, så jeg skal flytte, så bliver det altså endnu sværere for mig. Da. Så det er derfor, prøv at skrabe et 1.000 kroner sammen. Så der er nogen, så jeg føler mig mere tryg ved at flytte. Så skal jeg selvfølgelig ikke flytte til en ny bolig, der koster 8-9.000 om måneden. Altså. Så jeg bor til omkring 5.000 om måneden nu, så jeg kan altså ikke få noget, der er billigt. Så skal jeg en etværelses. Det vil jeg også gerne, men problemet er, at der er ikke rigtig noget at vælge med. Der er kun det der over i højhusene. Jeg har tænkt mig at komme længere ind mod København og så. Jeg har ikke lyst til at ende mit liv og også bo i et værelses hjemme i højhus.
Jeg føler, at jeg har været strandet her i 11 år. Jeg har boet her. Lundtoft har jeg boet her. 3 km herfra har jeg boet 9 år. Så jeg føler, at jeg har været strandet her i området 20 år i mit liv. Altså, da jeg flyttede til Lundtoft som 35-årig, der er så ikke meningen, at jeg skulle bruge resten af mit liv her. Det var bare et sted, jeg lige skulle bo 2-3 år, for inden jeg skulle videre et eller andet sted hen. Altså i Lundtoft. Det blev så 9 år i Lundtoft. Så flyttede jeg hertil. Jeg ved ikke, jeg kan ikke engang huske, hvornår det var, det var så 2012 eller sådan noget. Så begyndte jeg at rulle mig i alt det der gæld og sådan noget i 2016. Det er så gjort, at jeg har ikke fået sparet penge op. Jeg har ikke fået sparet penge op til indskud og sådan. Vi har simpelthen nogle bedre. Nej, jeg har ikke kunnet lige få sparet 20-30.000 op til lige at betale en flytningssats. Det er derfor, så kommer jeg ikke til at flytte. Jeg har fået mange boligtilbud. Mange år, ja. Så jeg har jo ikke de der 30.000. Så jeg står stadig, til Gentofte og Søborg, Gladsaxe Kommune, så står stadig der. Jeg står også inde i København, men altså, der er nærmest 30 års ventetid i København. Jeg står også ude på Christianshavn og sådan noget. Men der er så 30 års ventetid.